Hej, i dag skal vi snakke lidt om Tim Burton og hans film. Tre film af Big Eyes, Beetlejuice og Edward Scissorhands. Og den måde man ligesom kan sammenligne de tre film på er, at karaktererne er meget karikerede, sådan så kontrasterne er tydelige, kan man sige. Man ser det i Edward Scissorhands med den her ja, man kunne godt sige, at han lignede lidt et monster i forhold til de andre mennesker i byen i hvert fald. De her meget fine mennesker, som udnytter ham for hans særlige sakseevner, eller hvad man skal kalde det. Og ja, han er i fuld kontrast til resten af byen. Så der også i Big Eyes med kvinden som maler. Altså det er hende der laver alle malerierne, men hun sidder bare derinde helt afskediget for verden. Og så er det manden der får alt berømmelsen. Og så kan man sige, at den største kontrast af dem alle, det er manden og kvinden, det par, Barbara og den anden, som ja, de kommer i et uheld, og de så dør de, og så er der dem her, som flytter ind og ligesom prøver at skabe et nyt liv i huset. Mens de prøver at skræmme den og finde ud af, hvad de så er i tilværelsen. Og det er ligesom den gennemgående konflikt for alle karaktererne. Tim Burtons kameravinkler er godt tænkt igennem. Når kvinden møder Edward for første gang, så bliver der zoomet helt ind på hans ansigt, så man rigtig kan mærke følelserne. Der bruger han altså de her nærbilleder for virkelig at fremme karakterernes følelser. Men der bliver også brugt fuldtotaler, da Tim Burton tænker rigtig meget over, hvordan der ser ud i de forskellige verdener. Han kan rigtig godt lide de her pastelfarver, især i Edward Scissorhands, og alle husene og alle bilerne er helt pastelfarvede. Så det er fordi de gerne vil leve i den her perfekte verden. Og hvis man skulle diskutere om Tim Burton er en auteur, kan man sige, at det er han bestemt, når det handler om det her med at fortælle en karakters historie. Og han siger selv i videoen om at være en weirdo, at de fleste af de karakterer, hovedpersonerne, dem som er uden for verden, det afspejler den måde han selv følte det, da han var lille, fordi han siger, at der ikke er nogen, der rigtig kunne lide ham. Og hvis man skulle kigge på, om han er inspireret af tysk ekspressionisme, så bruger han jo meget i de her der er jo kæmpestore mekaniske robotter og maskiner i mange af filmene. Og altså i mange af hans andre film også, for eksempel i Nightmare Before Christmas, noget af den stil. Der er det jo også de her monstre, som er totalt uhyggelige med skyggerne og alle mulige mærkelige maskiner, som de selv har bygget. Så man kan i hvert fald godt se, at han er inspireret af det. Det var alt for denne gang.